jeg filmer også her for en god ven. Nå, skal vi så få det væddemål afklaret, eller hvad? Ja, det synes jeg. Så bak. Jeg skal se, om du kan bakke hele vejen der, uden at skvatte i. Ja, jeg må ikke skvatte. Den her, og den der, har været med den der, og den her. Og med den der, den ikke kan bakke hele vejen der, uden at skvatte i. Det mener idioten godt, den kan. Tam. Ja. Du skal bakke med armeren, du skal ikke bakke med beneren. Ja. Du skal få det. Han vil selv. Hvad? Han vil selv. Skal mig ikke? Ja, du skal hurtigt til at... Ellers så prøver han mig. Ja, det går sgu da meget fint. Han vil sige, han ikke... Hvorfor påstår du ikke, at jeg kommer herud? Op med beneren! Ja. Nej, det er ikke det, der er aftalen! Fang rullestol. Mark, i rullestolen. Inden den synker. Mark, den er lige der. Mark, tag nu fat i den rullestol. Jeg kan ikke nå den. Mark, den ligger lige der. Hallo, den ligger lige der. Tag den nu.